Hvilke religioner tror du, der er i Tyskland og Østrig? Jeg tror, der er katolicisme, protestantisme, der er lutheransk. Jeg tror, der er islam, jeg tror, der er buddhisme, jeg tror, der er hinduisme i en mindre grad. Jeg tror, der er ateisme, man skal kalde det religion eller ej. Jeg tror, at der er de fleste religioner, der er de andre steder. Tror du, man spiser i Tyskland? Nogenlunde det samme som i Danmark. Som er sådan traditionelle retter. Eisbein mit sauerkraut, det er det første, der sådan falder mig ind. Og hvad har jeg så fået mere? Så har jeg fået meget fin gourmetmad i Flensborg. Hvad spiser man i Tyskland? Wienersnitzel. Hvad tror I, at man spiser i München? Sauerkraut. Ja. Sauerkraut? Ja, pølser. Kunne I beskrive, hvad det er, sådan sauerkraut? Det er kål eller slags. Hvad spiser man til? Nu ved jeg, det er en Currywurst. Og hvad er det? Det ved jeg godt, det er jo kajepølse med sådan noget. Jo, men det er sådan noget kajepølse. Ja, jeg ved ikke, hvad nej, det er sådan nogle stykker med pølse, hvor man kan tage med sådan en pind, og så kan man dyppe dem i sådan noget kajeklasing, tror jeg. Hvilke desserter, sådan, tror du, man spiser? Jeg husker noget med tyske desserter. Noget med creme. Der er ikke nogen forestilling om, hvad man spiser, sådan, hvad der er traditionelt i Tyskland. Noget tærte, tror jeg. Ja. Hvad for noget slags tærte? Ved du det? Æbletærte. Æbletærte? Apfelstrudel eller sådan. Nu er man spiser i Tyskland. Hvad for noget slags mad? Det er lidt som vi gør i Danmark. Ligesom vi gør i Danmark? Kajepølse, noget kulvor. Kajepølse? Ja. Jeg ved det ikke. Og hvad er det, sådan, du beskriver med, hvad det er? Nej, det kan jeg ikke. Ved du, hvad man spiser ved siden af den der kajepølse? Det ved jeg heller ikke. Hvad spiller du bare i Tyskland? Pizza? Pizza? Det er nok mere italiensk. Synes pizza er det? Jeg ved ikke, det er bare sådan noget med noget skinke og noget Skinke. salat eller sådan noget. Ja.